For at søge ledige tider i f.eks. haller eller andre kommunale lokaler, skal du trykke på Søg ledige tider, som befinder sig i bjælken til venstre. Når du kommer til Søg ledige tider, er det vigtigt, at du står på avanceret søgning og ikke enkeltsøgning. Dette sikrer du dig ved at trykke på avanceret søgning. Nu er du klar til at booke. Først vælger du det sted, du ønsker at booke. I de fleste tilfælde vil der være flere valgmuligheder på det enkelte sted. Du vælger nu stedet ved at klikke på det. I dette eksempel vælger vi lokale 206 på Saxenhus. Det næste du skal vælge er, om der er tale om en enkeltbooking, altså en aktivitet, der kun foregår en enkelt gang, eller en aktivitet, der foregår over et døgn, eller over en hel sæson. Vi vælger nu en enkeltbooking, og kalenderen til højre giver os mulighed for at vælge den ønskede dato ud. Bemærk, at du også har mulighed for i stedet at skrive datoen i dette felt. Når du har valgt datoen, trykker du på Søg, og du vil få vist en bjælke med det sted, du har valgt. Tryk på bjælken, og et stort ugeskema vil åbne. Her får du et overblik over ledige tider. De blå kasser viser allerede booketider, som du altså ikke kan booke. Vælg datoen igen ved at klikke på den givne dato, der hvor du ønsker din booking skal starte. Nu vil selve bookingforespørgslen åbne. Her vises, hvad du er i færd med at booke og hvem du er. I højre hjørne kan du ændre tiden, hvis dette ønskes. Bemærk, at standarden er sat til +1 time fra valgte starttidspunkt. Bemærk også, at alle felter markeret med en stjerne skal udfyldes for, at du kan booke. I referencefeltet skal du indtaste en kort beskrivelse af din aktivitet eller dit hold. I en idrætsforening er der ofte flere afdelinger, så referencen kunne f.eks. være gymnastik 8-10 år. Du skal nu vælge, hvilken aktivitet der er tale om. Dernæst kommer du med dit bud på, hvor mange der deltager i aktiviteten. Til sidst har du mulighed for at skrive en meddelelse til behandleren af din bookingforespørgsel. Du kan nu afslutte din booking ved at trykke Gem, eller du kan vælge at booke flere aktiviteter ved at trykke på Indkøbskur. Vi vælger Indkøbskur. Din forespørgsel er nu lagt i indkøbskurven, og du kan fortsætte med at booke ved at trykke på Søg ny tid, eller du kan vælge at gå til indkøbskur og sende din bookingforespørgsel afsted til behandling. Vi vælger at gå til indkøbskur, og du vil på dette billede se alle de bookinger, du måtte have lagt i indkøbskurven. Her kan du slette eller gå tilbage til bookingbilledet, eller afslutte ved at sende din eller dine forespørgsler afsted til behandling. Ved næste billede bliver du bedt om at acceptere vilkårene for lån af kommunale lokaler. Når du trykker på acceptere, får du en kvittering frem på skærmen, som viser, hvad du har forespurgt på. Din bookingforespørgsel er nu gennemført, og du kan trykke afslut for at vende tilbage til forsiden. Din bookingforespørgsel vil blive behandlet så hurtigt som muligt.